der har spildt kakao ud over det hele. Hun må ikke med at gå. Au! Flyt dig fra mit sok. Ja. Synes du er fedt, Musak? Hold nu! Nej. Hvad med Hvad skete der? Altså, hold det. Du er da så dum. Ja, var du bare dum? Ej! Så er ikke snart køkkenrulle. I har brugt hele køkkenet. Au! Jeg vinder.